Der er en, der har afsløret mig. Hun har fundet ud af, hvorfor jeg ikke bruger PowerPoint. Og sandheden er, det er for, at jeg vil have, at folk skal kigge på mig hele tiden. Bum. Ja. Hvad siger Egelius? Nej, han siger ikke noget. Skal jeg byde velkommen, Ole? Nej, det skal du ikke. Velkommen, Ole. Jo, tak. Ja, jeg vil gerne holde et foredrag med den lidt usædvanlige titel Martinus kosmologi, et supersymmetrisk verdensbillede. Ja, det er nok at skyde lidt over mål. Jeg kunne jo måske have nøjes med at kalde det for et Martinus kosmologi, et symmetrisk verdensbillede. Hvorfor skal det nu lige være supersymmetrisk? Og det er fordi, jeg har fået lidt inspiration fra atomfysikken. Inden for atomfysikken taler man om standardmodellen. Og inden for den standardmodel har man så udviklet en teori om supersymmetri. Og så tænkte jeg, det var da egentlig lidt sjovt, at det kunne jeg måske binde en tråd til Martinus. Jeg vil egentlig også gerne bare lige ganske kort fortælle om min baggrund for at holde det her foredrag. Og det er sådan, at mine forældre lige lærte at kende til Martinus, da jeg var 6 år gammel. Og jeg var med til foredrag, Martinus foredrag, sammen med far og mor i Herning, da jeg var 10 år gammel. Og da jeg var en 15-16 år, så begyndte jeg at læse i Kosmos og Den Ideelle Føde og småbøgerne. Og for 50 år siden, der blev jeg student. I år, der skal jeg til 50 års studenterjubilæum på Horsens Statsskole. Og jeg havde egentlig sådan en ret bred horisont som ung, men at dengang jeg kom på statsskolen der og blev matematisk student, så skrumpede min horisont sig jo en del ind, den snævrede sig ind. Og så begyndte jeg på den tekniske læreranstalt, hvad hedder den, det tekniske universitet, og der blev jeg kemiker, og så blev min horisont endnu snævrere, og på anden del blev jeg biokemiker, og horisonten blev endnu snævrere, og så afleverede jeg mit speciale, og så var mit horisont snævret ind til et enkelt punkt, og det er dette punkt, jeg kalder for mit synspunkt. Se, der havde man ikke nogen kandidatregel dengang, så der fik jeg også lov til at læse biologi bagefter på universitetet. Det første, jeg gjorde, da jeg var færdig med den første uddannelse, det var at lære biologi. Og så, da jeg var 30 år, fik jeg lyst til at holde foredrag om Martinus. Så tænkte jeg, det kunne være en god øvelse at være lærer, så derfor ville jeg gerne være gymnasielærer. Og så tog jeg pædagogikum og fik lov til at undervise i kemi og i biologi. Og så senere hen, så ville jeg også gerne undervise i fysik. Og så sagde de, jamen du har ikke haft astronomi og fysisk undervisningsforsøg, det skal man også kunne i gymnasiet. Og resten, det fik jeg det her meritoverførsel for. Og så fik jeg så sådan to i de kurser, og så fik jeg så sådan en eksamen i det, og så blev jeg også en fysiklærer. Og grunden til, at jeg fortæller det, det er, at jeg gerne vil prale af, at jeg er tredobbelt indviet. Og det er, at Martinus taler om, at man kan få kosmisk bevidsthed, man kan have indvielsesgrader. Og Martinus siger, at han var totalt indviet i mellemkosmos. Han var indviet i alle forhold omkring mennesker, planter og dyr, men han var også indviet i livsmysteriet i mikrokosmos, og også indviet i livsmysteriet i makrokosmos. På den måde var han tredobbelt indviet. Jeg blev indviet i mikrokosmos ved at læse kemi og atomfysik. Jeg blev indviet i mellemkosmos ved at læse biologi, planter, dyr og mennesker, og så blev jeg indviet i makrokosmos ved at læse astronomi 1. Og så har jeg jo så gået hele mit liv og fået lov til at læse Martinus, og så har jeg fået den her naturvidenskabelige uddannelse. Og jeg har altid haft lyst til at bygge bro imellem åndsvidenskab og naturvidenskab. Jeg vil gerne vise de ligheder, der er, og jeg vil også gerne tage livtag med et materialistisk livssyn. Og jeg synes jo næsten selv, for at bruge et lidt højt travende udtryk, at da jeg fik udgivet min bog Martinus, Darwin, Intelligent Design, så fik jeg indfriet min livskontrakt, fordi jeg synes ligesom, jeg har haft sådan et privilegeret liv, hvor jeg har fået lov til at studere alt det, jeg har lyst til, og jeg har fået lov til at være i store dele frigjort fra arbejdsmarkedet på grund af gaver og arv og så videre, så jeg kunne læse Martinus hele tiden. Så derfor synes jeg også, at det var ligesom en pligt at skrive sådan en bog, fordi jeg havde mulighed for det, og meget af det, jeg vil sige i dag, det kan man også læse i den bog. Og da jeg så kom til København for 50 år siden, der kunne man ikke gå til foredrag på Martinus Institut. Det kunne man gøre på restaurant Roma på Østerbrogade. Men i 69 så fik de bygget foredragssalen tilbage til foredragssalen, før havde de haft kontoret. Og så begyndte jeg at gå til foredrag og hørte foredrag af Martinus der. Og de sidste
14 år Martinus levetid, der boede i København, og så kunne jeg så gå til Martinus foredrag og lytte til dem. Så på den måde så har jeg haft et utroligt privilegeret liv, og jeg har fået lov til at være med i Klint og på instituttet og så videre, så derfor har jeg også lyst til at give det videre. Og da jeg skrev den bog der i 2006-7 stykker, så faldt jeg over noget i avisen, der stod, at alverdens store fysikere, de skulle samles i København, fordi at der var en stor konference om i forbindelse med teorien om alting. Man taler om jagten på teorien om alting. Og det er jo fordi, at man inden for kernefysikken vil lave en formel, sætte det hele på et enhedssystem, sætte det på en formel. Og så tænkte vi selv, jamen herregud, det er da Martinus. Det er da Martinus kosmologi, der er teorien om alting. Selvom jeg selvfølgelig nok skal sige, at det er jo ikke nogen teori for Martinus. Han havde jo kosmisk bevidsthed, da han fik sin store bevidsthedsudvidelse i 1921, så var det jo sådan en permanent tilstand. Det var en sanseevne, en observationsevne, og videnskab skal jo netop baseres på sansning og på observation. Så jeg vil sige, at ud fra den synsvinkel, så er Martinus altså også et videnskab. Martinus er ikke filosof, han er ikke tænker, og han laver heller ikke hypoteser og teorier. Det er, han siger, han har ganske enkelt haft en evne, som har sat ham i stand til at sanse de kosmiske principper, de kosmiske love. Og der i min studietid og bagefter med ingeniørkollegaer, akademiske kollegaer, når jeg snakkede med dem om det, og kollegekammerater, og også åndeligt, det var mange, der sagde, jamen er det da ikke en stor hindring for dig at være åndelig interesseret, når du er ingeniør eller naturvidenskabelig uddannet? Og for mig, det har ikke været nogen hindring for at være interesseret i Martinus, tværtimod. Og jeg husker tydeligt, der da jeg læste kemi i de første år i København, der læste jeg også kosmisk kemi, livets bog, bind 2. Og der gør Martinus gældende, at enhver energi reagerer ifølge dets natur. Energierne, de har deres ganske bestemte love. Og det, synes jeg, var noget af det mest fantastiske ved at læse kemi. Man kunne gå hen og lave nogle kemiøvelser, var i det der, og så kunne man regne ud, hvad resultatet skulle blive, og så gik man hen på en fin analysevægt og vejede det, og min sanden, det blev lige præcis det, det skulle. Og det gør det år efter år, og det gør det for alle mulige studenter. Jeg synes, saltsyre, det svigter aldrig. Det er ikke sukker den ene dag, peber den anden dag, og natriumhydroxid den fjerde dag. De reagerer usvigeligt sikkert. Jeg er blevet så overbevist om naturlove, om tyngdeloven og elektromagnetiske love. Man kan lave fysikøvelser og lave dem om og om og om, og om igen. Så det har jeg virkelig fået ind under huden, at der findes naturlove. Jeg er overbevist om, at der eksisterer kosmiske principper, kosmiske naturlove. Så det var jo faktisk en stor ting for mig, at jeg får det ind under huden. For det gjorde, at jeg fik tillid til det, Martinus skrev, fordi han gjorde hele tiden gældende, at enhver ting reagerer lovmæssigt. Og Martinus går endda så vidt, at der ikke findes tilfældigheder. Det er muligt set i vort perspektiv med vores øjne, at det kan se ud til at være tilfældigt, men tilfældigheder, de findes altså ikke. Og jeg synes jo altså som sagt, at Martinus er teorien om alting. Når man arbejder med Big Bang, så begynder det hele med tiden til lige 0. Så spørger man atomfysikerne, hvad var der før tiden til lige 0? Det er et irrelevant spørgsmål, der eksisterede tiden ikke. Men Martinus, han har ikke nogen begyndelsestidspunkt til tiden til lige 0. Han arbejder jo med en tid, der går mod minus uendelig. Tiden er aldrig begyndt. Vi har altså en evig uendelig fortid, og vi har en evig uendelig fremtid. Tiden ruller videre fra t. Man kan sige, t lige 0, det er nu. Nu er tiden t lige 0. Og derefter har jeg så, altså, at tiden går jo mod u plus uendelig, og den kommer fra minus uendelig. Martinus opererer med al eksisterende tid, og han arbejder jo med et mikrokosmos, som fortsætter det uendelige nedad. Og Martinus har jo også brugt talsystemet til at forklare, hvordan man bedre kan forstå, at det er uendeligt. Og hvis jeg er 1, så er jordkloden 10, så er solsystemet 100, så er Mælkevejen 1000, så er galaksehoben 10.000. Jamen det er da nemt nok at forstå, at tallene bliver større og større og større og større. Og hvorfor skulle der være en grænse for universet? Hvorfor skulle universet... Jeg ville godt nok være nysgerrig, hvis jeg kom til universets grænse. Jeg tror ikke, jeg kunne lade være med at stikke armen ud, for at se, om jeg ikke lige kunne stikke armen ud på den anden side der. Altså, det er meget svært at forestille sig, at det skulle slutte. Så Martinus arbejder med en uendelighed, en evighed, både i tid og i rum. Og som sagt, det er muligt at skyde lidt over målet med den her supersymmetri.
der findes jo altså en simpel symmetri. Hvis jeg nu, det havde jeg ellers planlagt, at jeg skulle have haft en rekvisit med en kugle, så skulle jeg stå her og dreje lidt på kuglen. Hvis nu man satte sådan et kryds der på kuglen, og jeg drejede på den, så flytter alle punkterne sig jo hele tiden. Men kuglen, det er præcis den samme. Den har jo ikke forandret form. Eller hvis man havde en cirkel, man drejede lidt på den, så flytter alle punkterne sig. Men det er jo stadigvæk en cirkel. Så det vil jo sige, at der er jo en symmetri, at uanset at det flytter sig, så bliver det ved med at være det samme. Og så inden for atomfysikken, der har man jo gjort store opdagelser. Niels Bohr, han var jo den store pioner, og han var jo med til at lave den her atommodel. Og der regner man jo med tre partikler. Det er protoner og neutroner inde i kernen, og så er der elektroner. Og ved hjælp af de her tre partikler, så kan man så bygge alle de her 100 grundstoffer op, og hele universet er bygget op af de her grundstoffer. Men senere har man så fundet ud af, at atomkernen den består af noget, de kalder for kvarker. Og der er så i den standardmodel, der har de 6 forskellige kvarker, som de så har givet forskellige navne. Og så findes der også en elektron, det har man så kaldt for en lepton, og der findes også 6 forskellige leptoner og 6 kvarker. Og hele universet, hele det stoflige univers, det er opbygget af de 2 første kvarker og så elektronen. Det hele, men de andre kvarker og de andre leptoner, dem kan man godt finde ved sådan nogle kollisionsforsøg. Og så findes der så 4 bosoner, altså 4 andre partikler, men det er partikler, som ikke har en vægt. De stammer fra nogle felter. Man taler om, at inden for naturvidenskaben har man 4 kræfter, og den vi kender bedst, det er jo gravitation, det er tyngdekraften. Og dernæst så har vi jo så de elektromagnetiske love. Vi har også en elektromagnetisk kraft, og den er også relativt kendt. Og så har man noget, det kaldes for de svage kernekræfter og de stærke kernekræfter. Dem kender vi ikke så godt. Men naturvidenskaben, de vil jo gerne stille en model op for det hele. Og deres ambition er at finde én formel, der kan beskrive alle partikler, og én formel, der kan beskrive alle felter. Altså ligesom have sådan en enhedsteori. Nu kan man sige, nu har vi noget tyngdekræfter, vi har noget elektromagnetisme, og vi har nogle kernekræfter. Det var da sjovt, hvis vi kunne stille det hele op på én formel. Så findes der elektriske felter, magnetiske felter, gravitationsfelter, der findes kraftfelter af forskellige art. Jamen det måtte da være sådan, at man kunne lave en formel for alle felter, altså finde en enhedsformel for alle felter, eller finde en enhedsformel for alle partikler. Og det synes jeg også er meget interessant, at de ligesom vil prøve på at forene det hele til, at det kan sættes på én formel. Og jeg synes jo i den grad, at Martinus har sat det hele på én formel, både med sit livsenhedsprincip og med den treenige analyse osv., der har han jo også virkelig formået det. Der taler Martinus om, at han arbejdede med sansningen fra oven, og han arbejdede altså med forskning fra oven. Martinus kom til sine resultater af intuitiv vej. Og Martinus, han kunne lave hele sit verdensbillede færdigt i løbet af de 60 år, der gik fra han fik kosmisk bevidsthed til han gik over på det åndelige plan. Så Martinus siger i al ubeskedenhed, at kosmologien eller åndsvidenskaben, den er færdig. Nu ligger den bare og venter på, at naturvidenskaben skal smelte sammen med åndsvidenskaben. Men naturvidenskaben har det, at den har brugt tankeprocessen fra neden. Og den bruger altså også forskningen fra neden. Den må altså netop lave massevis af forsøg, og den må stille hypoteser og teorier op. Og så er det jo helt afgørende, om de kan bekræftes eller afkræftes ved eksperimenter. Og jeg skulle måske lige gøre det der færdigt, altså at inden for den her standardmodel, der har man 6 kvarker og 6 leptoner, og så har man så 4 af de her bosoner, som er nogle partikler, der hører til de her kraftfelter. Men det, man ikke kan få klem på, det er tyngdekraften. Så i den der standardmodel, der har de altså kun det elektromagnetiske med, og de har de stærke og de svage kernekræfter. De har ikke hele billedet med, de er altså alt for svage. Så, men deres idé er, vi må da kunne finde én formel, der kan sætte alle felter, kraftfelter, der kan sættes på én formel. Og der findes alle mulige partikler, de må da kunne sættes på én formel, en enhedsformel. Og det synes jeg er meget interessant, at de stræber efter en sådan beskrivelse. For det er jo faktisk en sådan beskrivelse, som Martinus har gjort. Han har jo altså et intuitivt klarsyn. Jeg vil sige med intuition, det er et slags åndeligt røntgenblik. Der kan man se principperne, helhederne, og man kan se altså, hvordan det er indrettet. Man kan kigge igennem det hele, hvor mod naturvidenskaben, de må arbejde sig op ned fra bunden af detalje for detalje, må de arbejde med, at de må se, er det rigtigt, er det ikke rigtigt. Og den der standardmodel, den har faktisk haft ret stor fremgang, fordi at man har kunnet bekræfte det eksperimentelt.
Og der er det så altså også, at man kan sige, at Martinus har jo også sådan en slags enhedsmodel, eller en slags standardmodel. Og ligesom de har standardmodellen, så vil jeg så sige, at det her det er den kosmologiske standardmodel. Og Martinus kan jo også gøre det utrolig enkelt. For på en måde vil jeg sige, at det han heroppe kalder for X1, det er jo faktisk, vil jeg sige, teorien om alting. X1 er utilgængelig for sansning, men X1 er summen af alt, hvad der eksisterer. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvad nu hvis man kunne tage summen af alle bevægelser? Noget bevæger sig op, noget bevæger sig ned, noget mod øst og vest, syd og nord. Hvor bevæger universet sig hen? Kunne I forestille jer, at I kunne lave summen af alle bevægelser? Hvor går det hen? Og hvordan vil man opleve summen af alle bevægelser? Jeg kan ikke forestille mig andet, end at man måtte opleve summen af alle bevægelser som stilhed. Fordi man bevæger sig ingen steder hen. Og det er jo så også det paradoksale, så på en måde kan man sige, at stilheden det er alle bevægelser. Men de er utilgængelige for sansning. Og derfor kalder Martinus dem nogle gange for immaterielle. Og det beror på, at den måde, vi oplever livet på, man kan ikke opleve alting på én gang. Man må opleve én ting ad gangen. Og hvis nu man så også tog alle positive ladninger og alle negative ladninger, elektriske, her i universet, der lader dem sammen, hvad vil man få? Man må nødvendigvis få ladningen 0. Hvad nu, hvis man kunne samle alle magnetiske nordpoler, alle magnetiske sydpoler på det samme sted? Hvad vil vi få? Jamen, så ville det ikke være nogen magnetisme, så ville vi få et 0. Og også hvis nu man tog alle positive tal og alle negative tal og lader dem sammen, så får man jo et 0. Og det er så det, Martinus har lavet nogle meget interessante analyser af nullet. At nullet rummer alting, det kan bare ikke opleves, men det har i sig potentialet til at manifestere alting. Og det, der ligger til grund for hele Martinus' verdensbillede, det er jo, at basis for al livsoplevelse, det er, at der findes forskelle. Og når man sådan er inde på fysikken, så kan man sige, at nede i det her område, som Martinus kalder energiernes område, det skabtes område, det manifesteredes område, der findes altså energier og vibrationer. Og når der er vibrationer og energier, så er der noget, der forandrer sig, og så kan man altså opleve det. Hvis der er noget, der er uforanderligt, stille, uden kontraster, så kan det jo ikke opleves. Og der er der så altså, at det her, det er et levende væsen, som i sig har dette evighedselement. Men dette evighedselement kan kun opleves, hvis det kan spaltes ud i dets enkelte kontraster. Og derfor bliver det jo også sådan, at når alle kontraster lagt sammen giver en stilhed, så må det jo også være totalt symmetrisk. Og al sansning er baseret på kontraster. Martinus gør gældende, man kan kun opleve én ting, hvis man oplever modsætningen til det. Nu synes jeg, at det er ret varmt her. Hvordan kom jeg på den idé? Det er fordi, jeg oplever noget, der er koldt. Hvis man er meget ensom, jamen, så sætter man pris på selskab. Hvis man bor i en stor familie, og der er masser af mennesker på arbejde osv., så bliver man mæt af selskab, og så kan man sætte pris på at få lov til at være alene. Og sådan er det altså hele tiden. En hver livsoplevelse er baseret på en sammenligning med tidligere oplevelser. Og jeg skal måske lige nu tænke på at stå og tænke på, hvor langt det skal blive ved med at stå og vifte på det symbol. Men altså, denne del X1, som også er jeget, kernen i det levende væsen, den består af alt, hvad der eksisterer. Men det kan kun opleves, hvis det bliver udspaldet i kontraster. Og derfor findes der så et mellemled her, han kalder for overbevidstheden, som kan spalte det ud i alle dets kontraster. Dette X2, det er altså et udspaldningsprincip. Han siger altså også, at der er en skaber, som har en skabeevne. Det har en evne til at influere på energierne, og det har en evne til at opleve igennem energierne. Og her har vi så energiernes verden, og det er også en af de analogier, som Martinus anvender, og som jeg godt kan lide. Det er jo altså, vi kunne fristes til at tro, at det hvide lys, det var farveløst. Men sandheden er, at det hvide lys indeholder alle farver, men netop fordi det indeholder alle farver, så er det mulighed med et prisma at spalte det ud i alle de enkelte, farver. Det er jo ikke sådan et bevis på det levende væsens struktur, men det er i hvert fald en god metafor eller et godt billede. Det hvide lys er farveløst, fordi det indeholder alle farver, og de kan altså spaltes ud på den måde. Så derfor vil jeg jo sige, at så er det jo i virkeligheden et totalt symmetrisk verdensbillede.
Men i den her teori om supersymmetrien, så er det altså ikke bare tale om en almindelig symmetri, og det er sådan rimelig kompliceret, men altså inden for denne standardmodel, der arbejder man med partikler, som er med til at opbygge det fysiske univers. Og så arbejder man med felter. Man har altså nogle energifelter, eller kraftfelter vil jeg sige. Man har nogle kraftfelter, og så har man nogle partikler. Og så vil man stille en formel op, som skulle kunne dække begge dele. Og I kan godt se, at det er jo ikke sådan en umiddelbar symmetri. Hvis vi nu skifter en partikel ud med et felt, og vi skifter et felt ud med en partikel, kan man så stadigvæk få det samme resultat. Og det har de så arbejdet en del med og fundet ud af, at de kan lave en supersymmetri, hypotese eller en model. Og den går altså ud på, at til enhver partikel, så findes der en slags usynlig partner, som har nogle andre egenskaber. Og til hver et felt findes der også et andet felt, som har nogle andre egenskaber. Og så er det så altså sådan, at når man bruger denne, denne spøgelsespartner, denne modsatte partner, altså denne supersymmetriske, det er ikke et spejlbillede, men det er sådan, at når man så kommer de her partikler og de her felter ind i den her formel, så skal man kunne bytte rundt på dem. Men når det så giver det samme resultat, uanset hvordan man putter det i, så er det altså supersymmetrisk. Og det vil også, man kan sige, eller jeg er ikke fordi jeg er sådan en ekspert i det, men I har sikkert hørt meget om den her Higgs-boson. Man taler om et Higgs-felt. Man mener i dag, det er en hypotese, man har, at hele universet er gennemtrængt af et Higgs-felt. Og så taler man også om en Higgs-boson, altså en Higgs-partikel. Man kunne måske sammenligne det med vand. Hvis vi går ned i havet, så en fisk, den har ikke stor modstand. Og hvis jeg skal svømme, så har jeg stor modstand. Så på en eller anden måde, så kan man jo også sammenligne vandet med et stort kraftfelt. Og der mener de jo så, til hvert et felt, så findes der jo faktisk sådan et partikel. Hvis man tager et elektromagnetisk felt, så skal den overføre sin energi. Hvis man har et felt, det duer jo ikke, hvis det ikke kan virke på noget. Og der har man så en foton, den vejer ikke noget, den har ikke nogen ladning, men det er jo altså faktisk noget elektromagnetisk, en elektromagnetisk partikel, som bliver overført og kan virke ind på noget andet. For det, man hele tiden arbejder med, det er jo, at det er jo ikke nogen idé at have nogle felter, hvis det ikke er nogle partikler, og de vil have den der, hvordan virker de ind på hinanden. Så supersymmetri-teorien går egentlig ikke så meget på, at det er spejlbilledet, men det går på, at man får præcis det samme resultat ud af det, altså at der er den her fleksibilitet imellem felter og partikler. Og noget af det, man har brugt det til, det var blandt andet at finde den her Higgs-boson. Dem kan man ikke måle, dem kan man ikke finde, men de kunne regne ud, at der måtte være en Higgs-boson ud fra den teori. Og så når man ved, hvilke egenskaber den skal have, så kan man jo gå på jagt efter den. Og så var det jo, at det lykkedes i det der store collider, det store kollisionsapparat dernede i CERN. Der mener man jo, at man fandt den der Higgs-boson ud fra de der teorier. Og når vi kigger op på stjernehimlen og ser de her galakser, der drejer rundt, så ved man jo, altså for at de ikke skal slynges ud til alle sider, så skal der jo en vis kraft til at holde stjernerne på plads. Og det kan man altså, det er ret enkelt fysik at regne ud, at det er simpelthen ikke masse nok i de her galakser til at holde dem på plads. Og så har de så prøvet at bruge den her supersymmetri-model, hvor man også har altså nogle partnere, som er symmetriske med dem, og når de putter dem ind i modellen, så er det altså, at man kommer ud og regner med, at der må være noget sort stof. Men de har aldrig kunnet se og måle det endnu, og de har aldrig kunnet eksperimentelt bekræfte det. Men både Higgs-boson og så det der, og så var der så også for eksempel de svage kernekræfter, det skal ikke gå så meget ind på, men det kan man heller ikke rigtig forklare uden den der model. Men de vil jo have, at det skal kunne måles og vejes. Og det, der er svære for dem, det er altså det her med tyngdekraften. Den er så utrolig. Den er så utrolig svag. De stærke kernekræfter, det er de kræfter, der holder kvarkerne sammen inde i atomkernen. Hvis vi sætter det til en enhed på 1, så de elektromagnetiske kræfter, de er så altså 100 gange svagere. Men de der svage kernekræfter, som gør sig gældende ved radioaktiv henfald, og når de kigger op på alle de der atomprocesser, der sker i stjernen og solen, så har man også de her svage kernekræfter. Men de er 100.000 gange svagere, altså feltet. Men gravitationsfeltet, det er 100 milliarder, trilliarder, milliarder. Det er et tal med 40 nuller efter. Det er simpelthen så svagt. Så det de er de jo meget kede af, at så har de meget svært ved at få det eksperimentelt bekræftet i sådan en collide eller kollisions. Men de vil også meget gerne indføre en graviton.
Og sådan, så man kunne sige, at alle fire kræfter, til dem er der altså en partikel og også et felt. Og det er jo det, de går efter denne enhedsteori. Men det, jeg synes, der er interessant i den forbindelse, det er, de kan måle og veje nogle partikler, og så regner de sig frem til, at der må være nogle andre, for at man kan sætte det hele på en formel. Og Martinus har jo en besværlighed med at skulle sandsynliggøre sit kosmiske spiralkredsløb. Martinus taler om 6 tilværelsesplaner, 6 riger, og det er jo så mineralriget, og planteriget, og dyreriget, og så et kommende rigtig menneskerige, og så er det jo så et intelligensrige, et visdomsrige, et intuitionsrige, den guddommelige verden, og så altså salighedsriget, som slutter med mineralriget. Hvordan skal Martinus på åndsvidenskabelig basis gøre os spiralkredsløbet begribeligt, når vi ikke kan se det? Jamen så er det også nogle gange, han måske have sådan en supersymmetrisk partner, altså en ukendt partner. Altså ud fra det kendte kan man se, at der må jo altså ligesom være et slags spejlbillede af det, for at hele billedet går op. Især i begyndelsen af tredje bind af livets bog, prøver Martinus på at sandsynliggøre spiralkredsløbet. Og for eksempel så siger han altså, vi kender det at kredsløb dag og nat. Det er meget nemt at overskue. Så det er vi overbevist om, der findes et kredsløb. Vi har også et års kredsløb. Det er også meget nemt at overskue. Det er et helt fuldstændig afsluttet kredsløb. Vi har et jordelivs kredsløb. Det bliver også afsluttet. Men hvordan kan han sandsynliggøre spiralkredsløbet? Og der tager han jo så fat i vores polprincip, fordi vi kan ikke udvikle os fra en pol til dobbeltpol på et liv. Det er en udvikling, som strækker sig over flere liv. Og så kan han jo så tage fat i dyreriget, som går millioner år tilbage. De er enpolet, og så bliver man altså, så begynder den ene pol at vokse frem. I mændene vokser den feminine pol frem. I kvinderne vokser den maskuline pol frem. Og der bliver mindre og mindre forskel på mænd og kvinder, altså denne pol. Og det sammenligner Martinus så med, jamen, hvis nu man får lov til at opleve noget af årets kredsløb, man får lov til at opleve december måned og frosten og kulden og mørket, og så oplever man, nu bliver det lysere her i januar, og det bliver lysere og mere sol i februar, og marts det bliver varmere osv. Så er spørgsmålet, kan man slutte sig til resten af kredsløbet ud fra så lidt? Og det er så det, Martinus argumenterer for. Inden for teosofien og sådan nogle retninger, da har man medier, klærvoyanter og trancefolk osv. til at få alt materiale, man kan, ud fra den åndelige verden. Og man får beskrivelser af nations skytsengel og huldra og feer og skytsengel og gnomer og hvad ved jeg, alle mulige åndelige væsener. Og så kan man, og man får at vide, at de kommer fra Sirius, og de kommer fra Plejaderne og sådan noget. Ja, maybe not. Hvordan kan man forholde sig til det? Det kan man ikke forholde sig til på nogen videnskabelig måde. Og derfor siger Martinus så, jamen han har været nødt til at beskrive så lidt som muligt af den åndelige verden. Eller han kan sige, han har ikke beskrevet mere af den åndelige verden, end det, der kan ses som en konsekvens af det, vi kan iagtage med de fysiske sanser. Så det vil altså sige, at han prøver på ligesom at bruge en slags logik, for at vi skal kunne acceptere, at vi kan da se, der er sådan her og sådan og her. Og der er kontraster, og der er kredsløb, så må det også være sådan og sådan. Så Martinus er ikke gået ind på rene beskrivelser af den åndelige verden. Tro det, eller lad være. Sådan er det jo. Og jeg synes også, at det her det er et godt Martinus-symbol. Det er en Martinus-lepton, og det er en Martinus-gluon, og det er en Martinus-boson, og det er... Ej, det er en joke. Men jeg mener, hvis nu man går ind på Martinus' tanker om, at al livsoplevelse er baseret på, at der findes noget at opleve, altså at der er kontraster. Og så siger Martinus, det der er den bærende kraft i alt liv, det er også, synes jeg, når de andre søger efter en enhedsformel, ikke? Så kan Martinus sætte al livsoplevelse på én form. For mennesker, dyr og planter, organer og celler, solsystemer, galakser, galakser, for alle eksisterende levende væsener kan sætte det på én enhedsformel. Og det han kan sige, alle levende væsener stræber efter at opleve behag, og alle levende væsener stræber efter at undgå ubehag. Og det vil sige, det evige liv, det er en evig juleaften. Vi får i al evighed opfyldt vores ønsker, længsler og begær. Den drivende kraft, det er ikke nogen, der skubber os rundt og sparker os rundt. Nu har der været 135 millioner år i dyreriet, så er det ud! Vi kan ikke have dig længere her. Sådan er det ikke. Det er altså sådan, at det er sult og mættelse. Og alt det, man er midt af, det ligger jo i fortiden. Og derfor oplever man det som et mørke.
Og opfyldelse af lønsk og længsler og begær, det er jo et lys. Hvis man er sulten, hvad tænker man på? Få noget at spise, og det er vidunderligt at få noget at spise. Hvis man er tørstig, hvad tænker man på? Få noget at drikke. Er man ensom og gerne vil have en partner, man får en, men det er jo skønt, det er jo lys. Så altså at opfyldelse, ønske, længsler og begær, det er lys. Og det er jo også virkelig en enhedsformel. Og jeg synes, det er da så logisk altså. Der eksisterer ikke en eneste kontrast, som ikke kan blive med af. Og alle kontraster er lige nødvendige. Nogen kunne sige, hvis jeg nu spørger jer, kunne I lige foreslå, hvad man kunne forbedre verden? Ja, så skulle ulykkerne væk, og så skulle det væk, og så skulle det væk. Jamen, hvis man tog ulykken væk, så tog man også lykken væk. Hvis man tog kulden væk, så tog man også varmen væk. Så altså, man kan kun få et fattigere verden ved at fjerne noget. Det synes jeg også er en fantastisk analyse af Martinus. Verdens alt kunne ikke være bygget på nogen tænkelig bedre måde. Enhver forandring, man vil foretage på det eksisterende verdens alt, det vil gøre det ringere, for ikke ligefrem at sige, at det vil styre sammen og ikke eksistere. Så vil der ikke være nogen livsoplevelse, så vil der ikke være noget, der eksisterede. Og jeg synes, at det er så enkelt. Selvfølgelig må der være kontraster, og selvfølgelig er der sult og mættelse. Jeg har nogle gange prøvet på at lave et reduceret Martinus verdensbillede, baseret på tre principper, og det er kontrastprincippet, og det er sult og mættelsesprincippet, og det er kredsløbsprincippet. I et hvert kredsløb, i døgn, så er der lys og mørke, sommer og vinter, og barndom, ungdom, manddom, alderdom. Der er to kontraster i et hvert kredsløb. Og det, der driver det rundt, det er, når man er midt af en kontrast, så længes man efter den næste. Så det er jo faktisk bare de tre principper, at man er i et evigt kredsløb, fordi man evigt sulter efter at få opfyldt sine ønsker. Et sted har Martinus også defineret vilje som væsenets evne til at regulere opfyldelsen af dets ønsker, længsler og begær. Og her ser vi så, at Martinus har tegnet mineralriget, og her begynder han så med planteriget med rød farve og dyreriget med orange farve, og det rigtige menneskerige med gul farve, intelligensriget, visdomsriget med grøn farve, intuitionsriget med blå, den guddommelige verden, og salighedsriget med hukommelsesenergi. Og så kan man så se, at til hver af de riger findes der de her seks forskellige energier. Der findes med rød farve instinkt energi, der findes tyngdenergi, der er den dynamiske kraft bag alting, og den er især koncentreret i de tunge fysiske kroppe. Der findes følelsesenergi med gul farve og intelligensenergi med grøn og intuition med blå og hukommelse med indigo farve. Der ser man så, at for i denne udviklingsrejse, så er her nogle væsener, de længes efter at opleve livet igennem instinktenergien. Og det når sin kulmination i planteriet, så bliver de mætte af det. Og så begynder denne evne at degenerere, fordi at de er mætte af det, det er en frastødning. Men så vokser der en ny sult frem, og det er altså sult efter at opleve i den fysiske verden. Og så når vi heroppe i dyreriet til at kulminere i materialisme, i at opleve i den fysiske verden, og så degenererer det. Så vokser der en længsel op efter kærlighed, der vokser en længsel efter intelligens, efter intuition og hukommelse. Så man kan se, at der er jo den samme vekslen blandt alle energier. Og så er det også, jeg mener ligesom, hvis man kan forstå de principper hernede, så er det jo ikke så svært at forstå, at så må de jo gælde for alle energier. Selvom jeg ikke kan se det nu, så er det jo da meget logisk, at når man kan blive mæt af en energi og længes efter modsætningen, så må det jo gælde for alle energier. Og det er jo så på en måde også lidt af det samme, at man laver en teori, om jeg så må sige, ud fra det kendte. Martinus siger jo altid, at man må slutte fra det kendte til det ukendte. Og det kan jeg også godt lide, at vi ved i hvert fald med, at de menneskelige skabelser, de kan kun skabes ud fra en levende bevidsthed. Men når man laver billeder, en kunstner, der laver billeder, er meget bevidst, en bygmester, der bygger et hus, en, der laver et kamera osv., alle de menneskelige skabelser, I kan se her, det tjener et nyttigt formål, der har været bevidsthed bag ved det. Og der er det, jeg synes, det er så sjovt, når man taler om den biologiske udvikling. At så siger man for første gang, det skyldes tilfældigheder, det er mutationer, det er det, der driver udviklingen frem. Og der, fordi man ikke kan se skaberen, så vil man ikke anerkende, at der er en skabende bevidsthed bag det. Men det ville være det mest logiske, når man slutter fra det kendte ud til det ukendte. Så jeg synes jo altså, at man kan sige, at ud fra Martinus' X1-analyse, så er det altså virkelig et symmetrisk verdensbillede, for ikke at sige et supersymmetrisk verdensbillede. Og Martinus har jo ligesom kunnet sætte det, de stræber efter, ikke? Det er at sætte alle felter, alle partikler på én formel. Det må være en enhedsformel, det må være et princip i det. Og man kan også sige, at X1, det er stilheden, og den har det her potentiale i sig til at manifestere. Og når den så altså manifesteres eller handler, så går det jo en impuls ud til omverdenen. Og derude i omverdenen,
Der kan man så få et indtryk. Så det er dette jeg, denne stilhed, dette faste punkt, det har altså evnen til at manifestere sig, og det har evnen til at opleve. Og det er jo så altså også en energi, der har et kredsløb. Og vi havde jo Holger Bech Nielsen inde på Martinus Institut lørdag den 19. november 2016. Og det er ret vanskeligt at finde den rigtige teori. Og så må man gøre mange forsøg. Og så vil man også gøre forsøg med sådan noget som superstrengen. Ikke sandt? Så superstrengene er sådan set et forsøg på at finde teorien for det hele. Dette evigt noget, som eksisterer, skal spaltes ud i dets enkelte energiformer. Og det bliver det så på denne måde. Så har Martinus tegnet et symbol her, som et symbol på alt, hvad der eksisterer. Det er den kosmiske standardmodel. Og den konference, der talte Holger Bech, og havde en lang spørgetime, og så havde jeg et foredrag, og Alex Riegel havde et foredrag, og der var en panel. Og alle disse fem enheder, de er lagt ud på nettet nu. I kan prøve at søge på Martinus og konference, eller nogen af vores navne, så vil jeg altså kunne se de der ting. Ja, der havde jeg øvet den frækhed, jeg sagde til Holger Bech Nielsen. Ja, for mig at se, så er jeres teori om alting kun en delmængde af Martinus' kosmologi. Nej, det kan jeg da ikke forestille mig. Kan du blot nævne en enkelt ting, der skulle være udenfor? Men han var jo heller ikke særlig selvholdtid. Fordi den her sprængteori, når Holger Bech har jo næsten været indstillet til Nobelpris for at være en af de tre skabere af denne superstrengteori. Han var meget humoristisk. Ja, man kan jo godt synes, at det er lidt mærkeligt med sådan en teori, og den må da være helt skør. Men hvis man nu tænker lidt efter, så er den måske ikke helt tosset endda. Men han var, synes jeg selv, meget intuitiv og meget sympatisk, og han tog ikke sig selv højtidelig. Men han er, vil jeg nok sige, en rendyrket partikel- og materieforsker. Og der er det jo så altså, at den materialistiske naturvidenskab, de mener, at det første, det primære, det er det fysiske. Man taler også om den oprindelige gassky, dengang, at de eneste to grundstoffer, der var, det var brint og helium, og der var 75% brint og 25% helium. Ud af denne oprindelige gassky er hele universet opstået. Ud af denne oprindelige gassky sidder vi nu her. Og det er så altså det, at det er denne døde, uorganiske gassky, som er ophav til de levende væsener. Og man mener jo også, ved at måle på hjernebølger, at det er den fysiske hjerne, som skaber tankerne. Så man mener altså, at det er den fysiske hjerne, der er ophav til bevidstheden. Det er den uorganiske masse, som er ophav til bevidstheden. Og Martinus, han ser det altså stik modsat. Han siger jo så altså, at det er bevidstheden, der bruger materien til at opleve igennem og til at skabe igennem. Så altså, Martinus ser det sådan, at materien er et redskab for bevidstheden. Men det, jeg også synes, der er så interessant i den der standardmodel og den her supersymmetri-teori, det er, at de jo hele tiden siger, jamen det er jo ikke noget ved at have nogle felter, hvis det ikke er nogle partikler at virke ind på. Og meget af den her supersymmetri-teori går jo ud på at beskrive, hvordan et felt påvirker en partikel. Og der vil vi jo så have sådan en enhedsteori for det. Og det er jo faktisk også, når Martinus siger, at vi har et jeg, og vi har en overbevidsthed, og den vil virke ind på X3. Og der sætter Martinus det jo på en måde også på en formel. Han siger, X3, det er en verden af vibrationer. Det er en verden af bevægelser, ikke sandt? Og så er det jo netop det, at vi har et jeg, som har et bevidsthedsfelt, som kan sætte de her ting i svinger i bevægelse. Og dette bevidsthedsfelt kan altså også opfange det, ikke? Og jeg synes, det er da utrolig universelt, det er da virkelig at sætte det på en enhedsformel. Og sådan vil man jo kunne finde mange eksempler i Martinus' analyser. Han har jo også det her eksempel med, at for at beskrive enhver handling eller enhver oplevelse, så laver han en metafor, en sammenligning med med grammatik, med en sætning. Så siger han, for at en sætning skal være fuldkommen, så skal der altså være, som vi siger på dansk, grundled, udsagnsled og genstandsled. Han drikker en øl, eller han læser en bog. Altså, der er et subjekt, der er en, som gør noget. Det udtrykkes ved et verbum, og så kommer jo så handlingen. Han maler døren rød. Og jeg synes det også, det er da også virkelig at sætte det hele på en enhedsformel. Han ligesom kan se princippet i enhver oplevelse.
og i enhver manifestation, i enhver skabelse. Og det er uanset om man er menneske, organ eller celle eller så videre. Det er der virkelig. De søger de her enhedsteorier eller unifikationsteorier. Og det er det jo virkelig. Og det er jo også det der særkendet ved intuition. Man kan se igennem det hele. Man kan se principperne, man kan se lovmæssighederne. Og derfor får det jo en utrolig enkelhed. Og man er vant til, hvis der er noget stof, der er meget, meget svært, så er det fordi, det er meget kompliceret, fordi der er rigtig mange detaljer. Men når Martinus vil prøve at løse livsmysteriets løsning, så viser han jo altså, at det faktisk bliver enklere og enklere og enklere, når man går op imod mod toppen. Og Martinus mener jo, at naturvidenskab og åndsvidenskab, de vil mødes, når naturvidenskaben bliver mere og mere teoretisk. Og det synes jeg også er interessant med den her standardmodel, og så er det med den der supersymmetri, at de gør det jo faktisk enklere og enklere og enklere, ikke? Og de mener helt afgjort, at det må kun lade sig gøre, at sætte alle partikler og alle felter på én eneste formel. Og det er jo så altså teorien om alting. Jamen så er fysikken godt nok også blevet meget simpel, og sådan er det jo også, når man bliver mere og mere intuitiv. Og i stykke 217 i Livets bog, der skriver Martinus netop meget om tankeprocessen fra neden, og det er jo naturvidenskaben. Og Martinus, det er jo tankeprocessen fra oven. Og så i bogen Bisættelse, der har han tegnet korsets tegn. Og der taler han om forskningen på tværs af materien, og forskningen på langs af materien. Og det var hans kors, der tegnet. Og så i den ene side, der er der sådan en let tåge. Og det er jo sådan, når vi går ned og forsker ned i mikroverdenen, så kommer vi jo ned til elektronskyerne, som kan have sådan lidt forskellige former. Man diskuterer lidt, hvor elektronerne er, og hvordan de skyer ser ud. Og så, det er så ude i den ene side af tværbjælken, og så går man så hele vejen over på tværs, og så kommer man over til planeter og sol og solsystemer og galakser, og så går man ud i stjernetogerne. Og Martinus' mål, det er at vise, hvad er liv. Det Martinus har gjort i sit 10.000 siders værk, det er, han har beskrevet, hvordan livet er konstrueret, og hvordan livet fungerer. Og det kommer man ikke til, garanterer Martinus, ved at forske i mikrokosmos og i makrokosmos. For der har man ligesom slået livet ihjel. Vi kan jo snakke med hinanden mennesker, vi kan til nød snakke med dyrene, nogen har grønne fingre og kan snakke med planterne. Nogen kan måske snakke med deres organer. Mange mennesker vil godt acceptere, at organer og celler er levende væsener, men det begynder at blive svært, hvis nu også molekylerne skal til at acceptere som levende væsener. Jo mere vi fjerner os fra vores eget forhold, så er det jo meget sværere at se livet i det. Og især så også, når man dissekerer hjernen og så videre for at se, hvor bevidstheden sidder, så slår man jo det ihjel, som har den bevidsthed, som man gerne ville forske i. Men så vil jeg så alligevel sige, at selvom man tror, man finder livsmysteriets løsning ude i makrokosmos, ude i kvasarerne og ude i astronomien. Nogen tror, de finder livsmysteriets løsning nede i atomfysikken, nede i partikelfysikken. Men det, jeg kan se, det er, at de kan finde nogle principper. Og på en måde, så vil de også nærme sig, vil jeg mene, uendeligheden, og de vil også nærme sig X1. Inden for fysikken så arbejder man med noget, der hedder en singularitet. For eksempel med Big Bang, så forestiller man sig jo altså, at på et tidspunkt til tiden t lig 0, der var al energi koncentreret i et punkt. Men når man så siger, at dette punkt har ingen udstrækning, så bryder ligningerne sammen, for det er umuligt at have al energi i et punkt uden udstrækning. Og man kan sige altså, inden for matematikken, så kan man godt dividere en brøk, og man kan have nogle meget små tal dernede i nævneren. Men man må aldrig dividere med 0, fordi hvis man dividerer med 0, så går det hele jo mod uendelig. Og sådan er det så nogle gange inden for fysikken, når det er lavet deres ligninger og sådan noget, så bryder ligningen sammen, fordi man nærmest kommer til at dividere med 0. Det er jo sådan en singularitet. Det er bare sådan en lille tanke, jeg har haft. Jamen det der er lidt sjovt, hvis man vil prøve på at proppe al energi ned i punkt uden udstrækning, så forsvinder man jo ud af det skabtes verden. Altså på en måde, så går man jo faktisk, synes jeg, og i exit, og i evighedselementet. Altså, det har ikke nogen eksistens. Det er ikke muligt at komme al energi ned i et punkt. Eller hvis det skulle være, så går man jo ind i exit. Og Martinus, han siger jo også, at hvis vi vil lede efter evigheden og uendeligheden, så skal vi kigge derude eller sådan noget. Vi skal prøve at kigge ind i os selv. Og det er jo lidt mærkeligt. Han mener, vi har evigheden i os selv. Vi har uendeligheden i os selv. Og det er vel også sådan lidt af en tradition inden for det taoistiske, at man sidder og mediterer på
jeget på stilheden og så videre. Jeg tror alligevel også, at det er en slags søgen efter ens eget evighedselement. Og jeg synes også, det med det evige jeg, det er en god forklaring. Jeg fatter ikke, at det er 50 år siden, jeg blev student. Jeg synes simpelthen, tiden den er bare lige røget forbi. Og jeg kan heller ikke forstå, at sådan, jeg bliver betegnet som en ældre herre og en gammel mand, og jeg får breve fra ældre sagen. Men jeg mener, det er jo næsten sådan en slags bevis for, at vi har en evig kerne, at vi faktisk har en tidsløshed inden i os. Vi har en tidsløshed inden i os, som gør, at vi ikke føler, at vi bliver ældre. Så det tager jeg næsten også som et bevis for, at vi har dette evige jeg inden i os selv. Men det var altså det, Martinus han siger, at vi kan forske på tværs af materien. Og altså i bedste fald, så kan denne forskning i atomfysikken og astronomien lede til, at man får nogle modeller, og netop fordi, at talsystemet er uendeligt i begge ender, så kan de nok nå til de rigtige teorier. Men de er utrolig handicappet af, at man arbejder med en mindste partikel og en mindste partikel, og de arbejder med, at universet er ca. 14 milliarder lysår. Stort, fordi det er 14 milliarder år siden universet eksploderede. Men det er da mærkeligt, at universets størrelse bestemmes af menneskernes sansekapacitet. Eller menneskets sanseapparater. Det er da lidt mærkeligt, at man siger, at det er vores evner til at se det bestemte universets størrelse. Og der kan man jo sige, at der kommer de jo ikke til det uendelige og i det store og i det små. Og så har jeg lige siddet og bearbejdet en Martinus-artikel, hvor Martinus skriver om X1, altså evighedselementet. Og der siger han, det kigger man overhovedet ikke efter inden for videnskaben. Og derfor finder de det altså heller ikke. Jeg er også lidt skak interesseret, kan jeg afsløre. Og jeg er stor fan af Magnus Carlsen fra Norge. Og da han blev verdensmester ved at slå Anand, så var der et parti, hvor han lavede en kæmpe brøler. Og så spurgte de bagefter ved pressekonferencen ham Anand der, hvorfor han ikke så den fejl. Når man ikke forventer en gave, så kigger man ikke efter den. Og det er også det, Martinus Nissen siger med det der. De kigger overhovedet ikke efter X1. Og der, hvor Holger Bech var inde på institut, han fastslog gang på gang, det er så vigtigt i fysikken, at man kender begyndelsesbetingelserne. I kan godt se, hvis alle partikelpositioner og hastigheder, alle betingelser ved starten er defineret, og så man kender spillereglerne, så ved man, hvordan det fortsætter. Hvis vi for eksempel her nu ved præcis, hvordan alle planeter står, så kan vi regne ud, hvor Mars står om 2.000 år og Venus om 3.000 år. Altså bare vi kender startbetingelserne, så kan vi regne det hele ud. Og det er så utroligt vigtigt med startbetingelserne. Men jeg tror, det skal ind i den teoretiske fysik, at startbetingelsen det er evigheden, det er uendeligheden, for at få det hele til at passe. Og for også at argumentere for, at Martinus' verdensbillede er symmetrisk, så vil jeg sige, at det her med Big Bang, den her eksplosion, det er jo faktisk ligesom, man trækker en legetøjsbil op, og så slipper man den, og så lader man den køre, til den går i stå. Og jeg har især været meget optaget af det her med bevidst skabelse og skabelse ved tilfældigheder. Og der har man termodynamikkens anden hovedsætning. Og den drejer sig om entropi, som er sådan et lidt vanskeligt begreb. Men populært sagt, så er entropi et mål for graden af uorden. Altså hvis nu for eksempel jeg går ned på stranden, så tager jeg og lægger en spand med blå sandkorn her, en med røde og en med grønne. Nu er der stor orden. Hvad sker der, hvis vinden blæser, det regner? Så bliver det hele blandet. Ordenen bliver visket ud. Hvad sker der med de her huse, hvis de ikke bliver vedligeholdt? Jamen, de falder jo sammen. Hvad sker der med et lig? Jamen altså, alle disse fine strukturer og informationsstrukturer, de bliver jo udvisket. Det er også nogen, der siger, en vulkan kan ødelægge 100 huse, men 100 vulkaner kan ikke bygge et hus. Altså naturens kræfter, de er jo bare til, at alt det, der er opbygget, det, der har høj struktur, det indeholder også høj information. Og sådan er det altså, ifølge termodynamikkens anden hovedsætning, så er det sådan, ved alle spontane processer, så kan man maksimalt bevare den information eller struktur, der er der, men ellers går det mod større og større uorden. Og man taler om, at verdensalt går mod varmedøden. Hvis jeg har en liter vand på 100 grader og en liter vand ved 0 grader, det kan jeg lave nogle tryllekunstner med. Det kan man få til at arbejde for sig.
Men hvis du har 2 liter vand ved 50 grader, så kan du ikke rigtig lave noget med det. Så derfor er det godt at have nogle forskelle, nogle strukturforskelle, og det hele bliver visket ud. Men det har jeg også altid undret mig over. Det ville da være mærkeligt, hvis det var rigtigt. At vi starter med en høj grad af orden, og lige så stille, så forsvinder al orden. Så har man i hvert fald sådan et univers, ligesom en legetøjsbil. Det er trukket op. Hvem trak det for øvrigt op, og hvorfor bliver det trukket op? Det får vi ikke nogen forklaring på. Så det er også et fuldstændig skævt verdensbillede. Derfor skal Martinus også forklare, hvordan man kan have en evig livsoplevelse. Han skal forklare forudsætningerne for en evig livsoplevelse. Og det har han jo også gjort med sine evige analyser. Og det er jo det, at de har slet ikke de evige analyser med i naturvidenskaben. Men de kommer jo på det, når de kommer ind på at arbejde med talsystemet. Der er nogle modeller for Big Bang, hvor de siger, nå ja, men fordi tallene er uendelige, så er det jo en begivenhed, som kan gentage sig med forskellige mellemrum osv., så begynder det at se lidt anderledes ud. Er klokken 10:08, eller er det sekundviseren? Eller? Den er. Men jeg vil godt lige vende tilbage til korsets tegn. Det var altså den her forskning på tværs af materien. Og Martinus mener jo også, at videnskaben har jo givet menneskene så fantastisk store goder. Tænk alle de fantastiske apparater, vi har i dag. Altså med fjernsyn og radio og smartphone og computer og internet og GPS. Og det bliver bare ved af robotter og droner og så videre. Altså disse tekniske opfindelser, de giver os en utrolig behagelig oplevelse. Og det har jo været med til i den grad at træne vores intelligens. Men det har jo ikke været med til at skabe fred i verden. Og derfor skal vi så altså også udvikle vores følelse. Og Martinus mener, at med en udviklet følelse og en udviklet intelligens, begynder vi også at udvikle intuition. Han sagde i et foredrag i Varnhem, hvor han nævnte Einstein og professor Bohr, at de havde også adgang til det kosmiske område. Når de kunne give videnskaben så meget, så var det fordi, de var intuitive. Ser man ikke, at de var meget humanistiske? Og det er jo så Martinus' argument for det. Hvis de både har en høj intelligens og meget humane, så har de adgang til intuitionen. Martinus mente jo også, at H.C. Andersen var meget intuitiv, fordi han kunne skrive mange af livets love blot på en kunstnerisk måde. Men Martinus taler altså om denne forskning på tværs af materien, og den sker med intelligens. Men forskning på langs af materien, den sker så altså ved hjælp af intuitionen. Og Martinus kan jo godt lide at sammenligne den materialistiske videnskab med en analfabet, der står med en trykt bog. Hvis der står en analfabet og en, der kan læse ved siden af hinanden og kigger på den samme tekst, den ene kan få en mening ud af teksten, og den anden, der er det bare tryksværte og papir. Og der mener Martinus så, at naturvidenskaben med et materialistisk ateistisk syn, de står over for livet, ligesom en analfabet står over for en bog. Og derfor har Martinus jo også kaldt sit hovedværk for livets bog, fordi han vil lære menneskene at forstå livets sprog. Og det er livets bog, det er en manual til selv at forstå livet, til at forstå livets direkte tale. Og der skal så altså noget intuition ind i billedet, for efterhånden at lære sig at forstå livets direkte tale. Og Martinus taler jo om, at der findes en lovmæssighed, som går på, at ingen bevægelse kan gå efter en ret linje. Alle bevægelser går efter cirkelbaner. Lige efter jeg havde haft mit astronomikursus og læst om Big Bang, havde jeg lejlighed til at stille Martinus et spørgsmål i et T-selskab. Det var i efteråret 80, han døde et halvt års tid efter. Jeg tror ikke på grund af mit spørgsmål, men jeg spurgte Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Og den 90-årige svarede prompte, nej, det er energierne, der går i kredsløb. Fordi man kan ikke lave en model for de astronomiske observationer, man gør, hvis man bruger en flad geometri. Man er nødt til at bruge krum geometri eller sfærisk geometri. Man kan ikke lave nogle modeller, der svarer til de astronomiske. Nu ved jeg ikke, om det ligger noget i det, men jeg tolker det lidt næsten, at det er en slags årsagsvirkning. Netop fordi energier kun kan gå i kredsløb, så må universet nødvendigvis krumme. Og det her med mødet mellem stilheden og bevægelsen, det har jo altid været meget svært at forstå, hvor Martinus jo siger, ligesom at jeg kan sætte en bevægelse i gang, og så går den ud, og så kommer den tilbage. Man kan give udtryk for noget, og bagefter så får man så et indtryk. Det er altså karmaloven eller skæbneloven. Men der var noget, der sagde mig noget specielt. Det var i den her bog, Den intellektualiserede kristendom, stykke 11, hvor han går ind på guldglorien og guldauraen. Og det synes jeg også er interessant i forbindelse med feltteori. Alle levende væsener har om sig et elektromagnetisk felt. Bevidsthed, det er et elektrisk magnetisk fænomen.
Og de stærke og de svage kernekræfter, de har meget kort rækkevidde. Men det mærkelige er, at både gravitationen og de elektromagnetiske kræfter, de virker faktisk i det uendelige. Hvis der er to masser, og man fordobler afstanden imellem dem, så bliver påvirkningen sat ned med en fjerdedel. Og har du to elektriske partikler og fordobler afstanden imellem dem, så bliver kraftpåvirkningen reduceret med kvadrat, altså med 4. Men i princippet fortsætter de i det uendelige. Jamen, så kan man da godt forstå, så er vi da helt anderledes forbundet med alle væsener. Vi er jo forbundet med hinanden, fordi vores felter går ind i hinanden. Og der sagde Martinus, da han fik sin første oplevelse med den gyldne ilddåb, han sagde, at han oplevede en guldglorie og en guldaura. Han oplevede, at der smeltede alle levende væseners bevidsthed sammen til én bevidsthed. Og det var Guds bevidsthed. Det synes jeg var meget bevægende. Og jeg synes altså også, at det er da også logisk set ud fra et naturvidenskabeligt synspunkt, at alle disse mange elektriske magnetiske felter, de må da det sammen udgøre et felt. Og der taler han så også om, at han oplevede guldglorien og guldauraen. At det var det højeste, det var det smukkeste. Dels var det forening med alle levende væsener. Også når jeg nu har talt om unification-teori, enhedsteorier, så er det så også, at Martinus har det synspunkt, at helheden er en enhed. Det lyder måske som en banalitet, jeg har tænkt meget over det, men det er det altså ikke. Hvis nu man tager sådan et klassisk kristensyn eller gammel religiøs syn, så siger man, det gode, det er Gud ophav til, og det onde, det er djævlen. Hvilket livssyn har man så? Jamen, så har man jo en dualistisk verden, så er det jo ikke en enhed. Men i hvert fald med naturvidenskab i baghånden, og med de her feltteorier i baghånden, så synes jeg, det er oplagt. Så kan helheden kun være en enhed. Og denne enhed, det er jo det, man så med det basale instinkt har oplevet som Gud, har oplevet som livet i alle naturreligioner. Og jeg synes altså også, at denne karmalov og det, man sender ud, kommer tilbage. At jeg synes, det bliver jo logisk, at vi kan ikke gøre noget mod omgivelserne, uden det får en virkning på os. Og netop fordi vi er elektrisk-magnetiske væsener, vi er meget mere forbundne med omgivelserne, vi tror. Vi er jo i den grad forbundne med det. Så det synes jeg altså, det er da også den største enhedsteori, man kan forestille sig, at alt liv er forenet i et. Og det er så altså det her med sansningen på tværs af materien, at vi skal lære at forstå livet. Og meningen med livet, det er at vekselvirke med andre levende væsener. Og meningen med livet er, at vi i al evighed skal kunne vekselvirke med andre levende væsener. Og forudsætningen for et evigt liv, det er, at vi i al evighed har adgang til begge kontraster. Og derfor er begge kontraster altså også nødvendige. Og så lige det sidste. Martinus blev engang spurgt, hvad er meningen med livet? Ja, det var jo et svært spørgsmål. Men altså, dybest set er meningen med livet livsoplevelse. Eller for at gøre det lidt nemmere at forstå, meningen med livet er underholdning. Meningen med livet, det er altså en evig underholdning. Nå, det var det der stykke 11 nu, det var ikke nogen form for en afslutning, men det stykke 11, der siger Martinus, bevægelsen har eksisteret i al evighed. Jeget holder blot bevægelsen i gang. Så der er altså en evig dynamik, og det er da også klart, at hvis man skal have et evigt liv, det kan ikke være ligesom en legetøjsbil, det kan ikke være det starter med en sult og slutter med en mættelse. Hvis det skal være evigt, det kan ikke andet end være baseret på et kredsløbsprincip. Og det er jo så interessant, altså, at bevægelsen har altid været der og vil blive ved med at være der, og det er jo så også det, der er begyndelsesbetingelserne. Og ellers så skal jeg så bare lige sige, at Martinus har skrevet alt det her, ikke for at give et bidrag til naturvidenskaben. Martinus har skrevet sit værk for at bidrage til at skabe en varig fred på jorden. Martinus' lærer, det er en morallærer, og man kan sige, at altså, han viser, at det er videnskabeligt og logisk at opføre sig, ligesom Jesus gjorde. Han har altså argumenteret for, at det eneste videnskabelige, det eneste fornuftige, det eneste logiske, det er at opføre sig ligesom som Jesus gjorde. Og derfor kan jeg også godt lide de her udtryk med, at det er en intellektualiseret kristendom, eller det er en videnskabeligt gjort kristendom. Tak for opmærksomheden.